Jeg har været oppe i huset. Jeg tænkte, om jeg måtte bo der lidt. Paul? Hvad så? Har du skrevet noget? Jeg har skrevet en bog. Jeg må skrive en ny bog. Herop. Hvad har du tænkt dig at skrive? Ting, jeg oplever. Har du tænkt dig at skrive mig, eller? Det er godt, hva'? Er vi glade? Prøv at lukke øjnene en gang. Mærk, hvordan du bare står på den her jord. Du drejer rundt. Det ved jeg godt. Jeg ved godt alt, det du siger. Hvorfor er det, jeg skal lukke øjnene? Hvad jeg skal mærke? Summer, summer.